Velkommen til dagens dybdegående analyse, som vi har skræddersyet specielt til dig. I dag skal vi kigge på et kort og en tekst, der afslører noget, ret mørkt. Det må man sige. Det er et utroligt mørkt kapitel i historien. Altså, de er såkaldte menneskelige zoologiske haver. Ja, det giver mig simpelthen kuldegysninger. Altså, når man kigger på det her Europakort, der ligger foran os, så er det jo dækket af store røde cirkler. Præcis, og de cirkler markerer jo de steder, hvor udstillingerne fandt sted. Og for lige at gøre det visuelt for dig, der lytter med, så ligner det jo nærmest et moderne varmekort. Du ved, over en ny kæde af kaffebarer, eller måske Taylor Swifts seneste stadionturné. Ja, det ligner fuldstændig noget ufarligt og populært. Noget, der bare er helt normaliseret i vores kultur, ikke også? Men det er det jo bare overhovedet ikke. Når vi ser på kortet, så gløder London og Paris og Hamburg jo nærmest. Berlin også. Lige netop. De absolut største koncentrationer ligger i Europas kulturelle sværvægtere. Det her foregik altså ikke i nogen skumle, fjerne afkroger af landet. Nej, det var centrale trækplastre midt i metropolerne. Men altså, jeg forstår simpelthen ikke, hvordan kunne helt almindelige mennesker betale penge for at stå og glo på andre mennesker i indhægninger. Jamen for at forstå det, er vi nødt til at se på, hvordan det egentlig blev solgt til folk. Man anså det ikke som en ondskabsfuld form for underholdning dengang. Gjorde man ikke? Det skriger jo til himlen af racisme og undertrykkelse. Jo, set med vores moderne øjne. Men på grund af fremkomsten af antropologi, så blev det markedsført over for borgerskabet som videnskab og folkeoplysning. Et pædagogisk vindue til verden, simpelthen. Okay, vent. Så lidt i stil med, hvordan vi i dag tager familien med ind og ser sådan nogle moderne videnskabsudstillinger. Altså for eksempel Body Worlds med de der plastinerede menneskekroppe. Det er en utrolig præcis analogi, faktisk. Lige præcis den psykologiske mekanisme. For det er jo i bund og grund ret makabert at kigge på rigtige lig. Men fordi det står i en videnskabelig kontekst på et museum, så føles det acceptabelt og oplysende på en søndagsudflugt. Nemlig. Ved at kalde det for etnografiske udstillinger, så blev vi spiseligt. Man troede fuldt og fast på, at man bedrev biologi. Så det gav bare de voksne en socialt acceptabel undskyldning for at konsumere, eksotisk underholdning. Ja, det gav dem en legitim grund til at tage afsted, uden at føle skyld over det. Okay, jeg er med på, hvordan de retfærdiggjorde det intellektuelt, og jeg forstår også godt de store røde cirkler ved kolonimagter som Storbritannien og Frankrig. De hentede jo folk fra deres kolonier. Det er helt korrekt, men det er faktisk nu, vi skal kigge på resten af kortet, for det fortæller en endnu vildere historie. Ja, for der er noget her, der forvirrer mig lidt. Hvorfor i al verden er der klynger af prikker i Warszawa og Poznań, og i byer i det nuværende Tjekkiet og Rumænien? Ja, det er nemlig et rigtig godt spørgsmål. De havde jo slet ikke enorme imperier med kolonier, som de lige skulle blære sig med. Nej, overhovedet ikke. Og det er her kortet for alvor ændrer vores historiske forståelse af fænomenet. Det var ikke bare et nationalistisk propagandanummer for de store magter. Okay. Hvis vi ser på alle de utallige små prikker, der strækker sig fra Barcelona og Torino ned i syd og helt ind i Østeuropa, så viser det en kæmpe integreret industri. Så det var et paneuropæisk fænomen, drevet af, hvad? Det frie marked? Bogstaveligt talt, ja. Det var et kommercielt rejsecirkus. Der fandt bureauer og impresarier, som organiserede grupper af mennesker, og derefter sendte dem på turné over landegrænserne. Hold da op. Helt uafhængigt af det enkelte lands status som imperium? Lige præcis. For borgerne i Tjekkien eller Spanien efterspurgte jo den præcis samme eksotiske weekendunderholdning som folk i Paris. Og den her massive logistikmaskine leverede varen. Det er jo fascinerende, men altså også dybt skræmmende at se, hvor systematiseret det egentlig var. Det modbeviser fuldstændig tanken om, at det kun var en undtagelse hos et par enkelte bassporede kolonimagter. Helt bestemt. Det tvinger os virkelig til at se datidens Europa i øjnene. Vi kan tydeligt se, hvordan markedskræfterne i fællesskab med samfundets institutioner evnede at normalisere noget, der i dag er utænkeligt. Ja, overfor et enormt og fuldt betalende publikum over hele kontinentet. Det bringer os jo egentlig til opsummeringen af vores kilder i dag. Det var en massiv, geografisk udbredt og systematisk del af bybilledet. Det var det. Et fuldstændig accepteret, grænseoverskridende fænomen. Hvilket leder mig frem til en ret provokerende tanke, som du, der lytter med, kan tage med dig videre. Forestil dig at gå ned ad din egen velkendte gågade i 1910
Ja, og så se en menneskelig zoologisk have lige ved siden af bageren. Præcis, helt uden at løfte et eneste øjenbryn, fordi det var normalt. Så når noget så rystende engang var den mest naturlige ting i verden, hvilke helt almindelige ting i vores eget samfund i dag ligger mon og venter på at blive kortlagt af fremtidens historikere og betragtet med præcis den samme gru.